Hvad så, vloggen? I dag så skal mig og Miran på overlevelsestur. Vi er simpelthen taget til Klitfinder Mølle, eller hvad fanden? Klitskoven, hvor vi skal fange nogle fisk, og så skal vi stå i det telt op, og så er der altså lidt hygge over sagen. Jeg har shavet. Jeg ved ikke, om Miran har shavet, men det bliver en hyggelig tur, det gør det i hvert fald. Down, Netto, Skjern. Så er vi altså 30 minutter fra destination. Og bilen er så godt proppet med det hele, altså vi overlever. Shutdown. Så er vi altså landet i, hvor er vi landet? Jeg tror vi har fundet klitten. Klitplantation. Så er vi altså på campingtur, ikke? Ja. Min fiskestang, den mangler et eller andet stykke, så vi laver lige quick fix. Og så skal jeg altså lige opdatere, når jeg fanger nogle fisk, ikke? Glem stoler. Fuck, vi har glemt meget. Look at this beautiful nature. Det er bare ikke godt. Wow. Vi starter turen fucking godt af. Vi havner ved stranden. Ikke nok med, at mine stykker til fiskestangen ikke passer sammen, så har jeg sgu også lige glemt hjulet i bilen. Så der er sgu kun én fiskestang. Spottet, det er sgu heller ikke alt for godt. Nej, jeg ved ikke rigtig, hvor meget det går ikke så godt. Men vi har øl med, så det er ret godt. Vi er lost. Vi har valgt at gå i klitterne. Man kan ikke komme ud af klitterne. Jeg har aldrig troet at sige det her. Det er derfor, der er ingen, der har fundet klitten. Fordi når man først har fundet det, kan man ikke komme ud. Det er rigtigt. Det er derfor. Klitten, det er en fange, det er en trap zone. Holy shit. Tus, vi skulle rykket i en sø. Oh shit. Og det er lidt nemmere at fiske. Klokken er 23. Og nu skal vi se, om vi kan sætte det her til op. Om det hele er. Ellers har vi kørt. Mad med Survivor-holdet herude, ikke? Ja. Jeg sidder lige og piller lidt pøls. Det går ikke så godt. Og vi er lige i gang med at få op i gassen. Vi har stadig ikke noget telt, så det er nydeligt. Vi venter lige på, at vandet det koger, så vi kan få gang i noget pasta. Og det bliver dejligt, når vi kan få gang i noget pasta, så det er altså en nede glow. Ja, det gør jeg. Hvor det går overhovedet ikke godt, det her. Vi rykker lokation, og nu er vi altså klar til at spise noget. Vi er i gang med at fordele pastasauce. Kæft, hvor dufter det godt, hva'? Ja, det var. Ja. Så har vi fået vores aftensmag. Jeg leder efter en ceviche. Ceviche? Jeg tror ikke, der er noget tilbage. Nej, ikke her. Jeg tror, det er på tallerkenen. Nå, skål. Eller, hvad fanden man siger. Shit, det er good. Skål. Vi slutter af for i dag. Inde i bilen. Tellet virker jo ikke, som sagt. Ej, du sidder ikke på. Vi kan ikke trække vejret herinde. Det bliver skæv, wow. Jeg skal sove sådan her med benene op her. Det bliver mega fedt. Altså, vloggen, vi er tilbage som smagen af en banankage. Og hvis du har smagt den banankage, så ved du godt, hvorfor vi er tilbage. Hvorfor er vi tilbage? Vi er tilbage på dag 2, fordi fucking skid i går. Så vi så i bilen herom, og nu er vi altså på vej ud til... Hvor er vi på vej hen til? Ringkøbing Fjord. Lige præcis. Og der skal vi have nogle laks. Vi må ikke fange laks, men vi skal have nogle laks. Så har man fanget sig en lille en, og... Igen? Har vi på? Ja. What the fuck? Another one. Ja, jeg skal finde noget. Så har vi fået en is. Og en sodavand. Og så er vi på vej hjem.
Så det er slutningen af videoen. Ses. Tak for at I så med. Præcis. Ender boys out.